Så blev det torsdag, og klokken den er 2. Vi skal ned til hallen om 3 timer. Så nu har vi lige fået vores armbånd her, så vi kan få lov at komme ind alle steder. Så nu skal vi bare vente, indtil vi skal køre os ud til hallen. Du mødte Aliyev til Wade ind i går. Hvad synes du om ham? Jeg synes, det var fedt lige at prøve at stå over for ham og kigge ham i øjnene. Jeg synes faktisk, han virkede en lille smule nervøs. Altså, da jeg stod og kiggede på ham, så var det ligesom om, at han var ikke meget for at lave face-off. Og det var også mig, der ligesom gav ham hånden og sådan noget, så det var ligesom mig, der styrede, synes jeg lidt. Så han stærk ud? Han ser da stærk ud, men han ser ikke sådan fuldstændig... Han ligner ikke et bæst, synes jeg. Okay. Kan man sige noget om russiske fighter generelt? Altså, der er mange, som der siger og har sådan en fornemmelse, inklusive mig selv, af at russiske fighter, de er meget, meget tough, og det tror jeg ikke rigtig på. Altså, jeg tror, det er noget, som folk har bildt sig selv ind. Ja, lad os da håbe det. Hvordan har din forberedelse herovre i USA været? Ja, mine forberedelser herovre har været rigtig gode. Alt er gået, som det skulle, og det har været stille og roligt. Der har ikke været noget stress. Var det hårdt at komme ned i vægt og få smidt de der 8 kilo, der skulle til? Nu var det ikke 8 kilo, det var 6 kilo. Det var sådan lidt hårdt. Det var ikke ekstremt hårdt, men jeg kunne godt mærke, at i går der havde det lidt stramt. Der skulle ikke særlig meget til at blive irriteret, og ja. Vil du sige noget om din taktik? Jamen, kommer nok til at prøve at holde kampen stående. Prøve at slå ham ud. Men jeg vil ikke afvise at prøve at tage ham ned for at score nogle point. Okay. Er du nervøs? Lige nu der er jeg faktisk overhovedet ikke nervøs. Men det bliver nok senere. Det er jeg helt sikker på. Hvordan tror du kampen ender i aften? Jeg tror... jeg laver ikke så tit forudsigelser. Fordi jeg synes, at alt kan ske. Så nu må vi bare se. Jeg tror, det bliver en hård kamp. Okay, Mikkel. Vi er med dig alle sammen. Tak skal du have, og god kamp.